Jeg er mor til en datter på 12 år, der har rigtig dårlige lunger og har haft det, siden hun blev født. Og derfor sidder jeg sammen med en gruppe af lungebarnsmødre og lungebarnsforældre, som har et netværk i Lungeforeningen, et landsdækkende netværk. Og jeg deltager sammen med dem her på frivilligseminaret. Jeg synes, det er vigtigt at møde andre frivillige og ligesom udbrede, at det ikke kun er ældre mennesker, der har lungesyge, men der også er yngre og unge og børn, der har lungesygdomme, og ligesom udbrede bevidstheden om det, men også trække på nogle erfaringer for nogle andre frivillige, som har været med i mange år. Jeg synes, man får rigtig meget med, så hvis jeg skal give et råd til andre, så i forhold til at være frivillig i Lungeforeningen, så synes jeg, at man har et godt netværk. Man har mulighed for at udveksle rigtig mange erfaringer med andre i samme situation, og det giver rigtig meget tilbage, der kan bruges i hverdagen.